og velkommen til. Tak. Glad for, at du vil være med, og så lige prøve at fortælle lidt om, hvordan det har været at være i forløb hos mig. Mette, kan du ikke prøve at fortælle mig til at starte med, hvad var det for nogle forventninger, du gik ind med, da du kom i det her forløb, eller startede med at snakke med mig? Ja. Jamen, altså, helt da jeg startede med at snakke med dig, der var det jo mere sådan lidt for at finde ud af, jamen, hvad er det her, og hvad indebærer det, og er det overhovedet sådan noget, jeg kunne se mig selv i, fordi det der med ligesom at finde en personlig træner, der også, hvor man kan gå ind og skrue på nogle ting. Og så efter din samtale, så fik vi ligesom sat nogle forventninger op, og det var jo det her med, at jeg gerne ville tabe mig. De her 10 kilo, og det... Ja. Så efter vi ligesom havde den her samtale her, du havde nogle forventninger. De forventninger, du havde der, hvordan er de blevet opfyldt, med ordsprog, hvordan føler du, de er blevet opfyldt i dag? Jamen, jeg føler, at det blev opfyldt rigtig, rigtig godt. Jeg føler, at jeg har jo tabt de kilo, jeg skulle, men jeg føler også rigtig meget, at jeg har fået noget mere mentalt overskud. Jeg har fået arbejdet med noget af den måde, jeg tænker på, og den måde, jeg ser tingene på. Og ligesom været inde og se, jamen, der er ikke kun én vej. Og det synes jeg har været rigtig godt. Men kan du ikke prøve at fortælle mig lidt om, nu har vi arbejdet sammen i en del måneder nu, det her samarbejde, vi har haft, som det hedder, som fra det fint et forløb, hvordan har det samarbejde været for dig? Jeg synes, det har været rigtig godt. Det har for mig været vigtigt, at det har været en, der også ligesom kunne nogle gange være sådan lidt frem i skoene og sådan komme ind og sådan bare hej med det, og så kører vi bare. Og jeg synes, det er fedt, der er en energi, fordi det smitter af. Og jeg synes, det har været fedt, at man kommer altid i godt humør, når jeg har været her. Og uanset sådan, hvor hård træningen har været, og hvad vi har snakket om, så er jeg altid gået frem med den der følelse af, at det har været godt, og det har gjort noget på den ene eller anden måde. Så nu er vi arbejdet sammen i, vi startede cirka et halvt år, tror jeg, vi er tæt på nu, samlet set med det her, ikke? Ja. I det halve år der, hvad har du fået med fra det forløb, når du skal til? Vi har jo små 3 uger tilbage, 4 uger tilbage. Hvad tager du med herfra? Jamen, jeg tager en hel masse redskaber med i forhold til min måde at tænke på, om også de frustrationer, jeg har oplevet, tager noget med i forhold til, jamen, hvad gør jeg, når jeg står i de her frustrationer, hvordan kommer jeg videre? Og også, hvordan kommer jeg videre med sådan alle mine ting på længere sigt. Både mentalt og også, altså fået nogle gode træninger og nogle gode idéer til at træne på. Og det er helt klart med til at hjælpe mig videre også, når det her det er færdigt. Igennem dit forløb, der prøver vi jo det her, som jeg kalder stå på egen ben-test. Hvordan var det at få den her test lavet? Jeg synes, det var rigtig godt, for det var noget af det, jeg var nervøs for. Det er det der med, når, ligesom når det her det er slut, og man ikke har den der hjælp på samme måde længere, eller man skal kalde det. At det der med, hvad sker der så? Går man så tilbage til alle de gamle vaner, eller har man virkelig fået skruet på noget af det, der har ligesom gjort, at man måske ikke kunne holde ved førhen? Og det synes jeg er fedt ligesom at prøve af, og det var der også sådan, var lidt spændt på at se, hvordan det ville gå, men jeg synes egentlig sådan overordnet set, så gik det jo egentlig rigtig godt. Og jo, der kommer jo frustrationer en gang imellem, men jeg synes, jeg har fået nogle redskaber til at håndtere de frustrationer. Ja. Så jeg synes, det var fedt at prøve. De her redskaber, du har fået nævnt, du må gerne fortælle mig, hvis du vil, du må også gerne det være. Men hvordan er de her værktøjer, har det været så meget, du føler, at det var sådan noget, alle kan bruge, eller er det noget også henvendt direkte til dig? Altså, jeg synes jo, at noget af det har ramt mig meget mere, hvor jeg tænkte, det var ligesom sådan, jeg tænkte, end noget af det andet har været. Så det er ikke nødvendigvis, fordi det har været det, men sådan noget som sort-hvid ting, det der med det enten eller, kan jeg jo godt se, har været meget den måde, jeg har tænkt på. Ja. Og det har været med til at, ligesom at tænke, give mig den der sådan lidt hjemme, at er det enten eller? Nej, det er det ikke. Jeg kan godt finde balancen. Det har virkelig. Vi har jo også arbejdet meget med dit vægttab på det her 0,5 kilo om ugen, som overordnet set. Ja. Hvordan har det været at skulle arbejde lidt mere sådan langsomt på selve vægtdelen, men så arbejde med alle de andre ting ved siden af? Det har været rigtig godt. Jeg tror helt klart, det har været den måde, det har skulle gøres på, for at jeg kunne følge med. Fordi jeg har jo, som vi snakkede om før, prøvet at tage mig, og det har gået stærkt, ja, men hovedet har ikke været med. Jeg har ikke ændret på mine vaner som sådan. Altså det kan jeg godt mærke det med, at det har været stille og roligt og stabilt, og jamen, jeg føler, at jeg har været med hele vejen, og hovedet har været med. Altså, det har virkelig gjort noget. Ja. Kunne du ikke prøve at fortælle mig nu, at du har de her 3-4 uger tilbage? Ja. Føler du klar til at stå på egen ben bagefter, og hvad gør du, føler dig klar til det, hvis det er?
Jamen det gør jeg egentlig, og det gør jeg jo også i forbindelse med, at jeg har prøvet de der 4 uger uden, hvor det ligesom også var stået på egen ben. Og så det der med, at jeg synes, de ting, vi har snakket om, og de vaner, vi har snakket om, altså det har været med til at give mig en god ballast til at komme videre. Og også altså, nogle af de der videoer, du har lagt op med ting, hvor man har kunnet gå ind og se, jamen det har også været med til ligesom at ændre på nogle af mine tanker, og det tager jeg jo også med mig. Jeg har lavet nogle aftaler, vi har lavet sammen, som jeg holder ved. Altså for eksempel med at handle 1 gang om ugen, så jeg ved, at jeg har de ting i køleskabet til, når jeg bliver presset eller noget. Og det her med at ligesom tænke tilbage på en uge, 14 dage, hvordan det er gået, hvad har der været af frustration, og hvad kan jeg mærke har gjort et eller andet, og hvad kan jeg ændre på. Og det tror jeg er med til også, altså, at jeg føler mig klar til at stå på egne ben. Hvis du skulle give nogle gode råd til nogen, der gerne vil tabe sig, hvad vil du give dem af gode råd? Jamen, det handler jo utrolig meget om, hvad der virker for dem jo. Og så vil jeg sige, for mig var det her det rigtige, og jeg vil da klart anbefale andre også at gøre det. Gå ind i et forløb, hvor det ligesom 100% går ind i tingene, og siger, nu er det det her, vi gør. Og så snakker med dig om det, der så fylder, eller en anden, så man får arbejdet det med også, fordi det er virkelig meget det mentale, der er med til, at man fortsætter. Så det tror jeg, altså, og ikke mindst, det skal være en personlig træner, det kan også bare være altså, kun noget coaching eller et eller andet, fordi mange gange så er det en selv, der er den største hæmmesko. Ja. Har du ellers nogen til her til slut, som nogle ting, du eventuelt vil sige, eller nogle ting, du har oplevet, som du har lyst til at dele med andre, hvis de nu skulle se den her? Ja, det ved jeg ikke lige. Altså, jeg synes, det har været et rigtig fedt forløb, og for mig personligt har det været det helt rigtige at gøre. Og jeg kan mærke, at i starten var jeg da helt vildt spændt på det, og også nervøs for, hvordan det ville gå, og jeg kan mærke, at det har været altså, det bedste for mig. Virkelig givet mig noget, også ro på, og noget overskud, og noget glæde tilbage, synes jeg. Så det, ja. Jeg kunne godt tænke mig at stille dig lige et ekstra spørgsmål, jeg kom på nu her. Ja. Hvordan var det her med, at du sad med en samtale med mig til at starte med? Fordi altså, jeg kører jo ikke, der er mange, der spørger til priser og sådan noget her. Og jeg har jo ikke færdiglavet pakker, som man kan købe. Det har jeg ikke. Men hvordan var det for dig, at der ikke var noget klart lagt på bordet til en pris af et eller andet ekstra antal kroner? Jamen, det gjorde mig egentlig ikke noget. Jeg vidste jo godt, at det kostede noget. Og for mig var det egentlig ikke så meget lige prisen, det handlede om. Det var mere det der med at finde en træner, coach, jeg kunne relatere til, eller i hvert fald kunne få noget med. Ja. I forhold til også, at det er sådan meget grænseoverskridende, når man skal sidde og altså, snakke om alle mulige ting, og man skal hen og træne og sådan noget personligt, hvor der kun er fokus på en. Det kan være grænseoverskridende. Så det der med at finde en, man ligesom synes, der er en god snak med, og man føler sig lidt sådan tryg ved os. Altså, jeg var jo meget nervøs op til samtalen. Men det der med ligesom at få snakket med dig, man lige får set dig lidt, det giver noget ro på, og så ud fra det finder jeg ud af, hvad er det, vi skal. Og det synes jeg egentlig var meget rart. Også så man vidste sådan, når man kommer ud, hvem er det, man møder, og hvad er det lidt, man går ind til os. Jamen altså, jeg har ikke flere spørgsmål til dig. Jeg vil sige tak, fordi du har været med. Og håber, at jeg kun kan vende tilbage til dig om et halvt år, og så at du stadig har den samme fremgang. Som personlig træner og coach, så føler jeg, at du har værktøjen til det, og det er også det, du tror på dig selv, så du kan. Og det er jo sådan set det, der er helt målet. Ja. Så tusind tak. Så